til dagligt vi underviser. Vi har danset hele vores liv, og i aften der bliver det vigtigste optræde overhovedet. 250.000. Det vil være en drøm, der går i opfyldelse. Det kunne faktisk ændre vores liv. Freestyle, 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 go, boom, hey. Vi stammer fra Burundi, og så flyttede vi til Belgien på grund af krigen. Og så tog vi til Danmark for 5 år siden. Selvfølgelig savner vi vores familie, men det er altid godt at kontakten i gang imellem. Vores familie er blevet rigtig stolt af os, fordi vi har været med i programmet. Cecilie, hun var helt begejstret. I er the bombs! Bombs. Det var vi glade for. Ja. Da vi kom til Danmark, var Pierre den eneste person, som vi kendte. Han har hjulpet os, fordi vi kunne ikke sproget. Altså, vi kunne én ting. Han er blevet en bror, fordi han betyder rigtig meget for os. Hvis der er nogen, der fortjener at vinde Danmark til talent, så er det John og Eddie, fordi de har kæmpe røv nu. Og de har knoklet benhårdt lige siden barnsben. I aften er det finalen. Og vi har gemt det allerbedste til sidst, så jeg skal glæde jer. Nå. Stoffer, min ven. Vi er ved at være ved vejs ende. Det sidste finalist. Det er sidste show. Ja, i virkeligheden, ikke? Jeg synes, du har klaret det rigtig godt. Jamen, tusind tak. Ja. Og i lige måde. Ja, tak skal du have. Mester Fjernsyn himself. Ja, ja, jo. Men altså, nu er du ikke så gammel endnu, vel? Nej, jeg prøver at lære. Ja, prøver at lære. Jo, tusind tak. Mine damer og herrer, nu skal I gøre rigtig godt klar til 2 brødre, som jeg ved er super taknemmelige for at stå på denne her scene. Tag godt imod Nini Brothers. Are you done? There's a fire starting in my heart. Heat cheating a fever pitch is bringing me out the dark. There's a fire starting in my heart. Heat cheating a fever bringing me out. Om Jarl, når han møder på arbejde, det her. Ja, ja, det var så med. Altså, John og Eddie, hvordan var det at stå og danse her i finalen? Det føles godt at komme tilbage på scenen og optræde foran hele Danmark. Det er så fantastisk. Og hvad vil det betyde for jer, hvis I gik hen og vandt de 250.000 kroner? Det er jo en drøm, der kommer til opfyldelsen. Det er sådan utroligt, altså. Det vil jeg så meget for. Det kan jeg da godt forstå. Cecilie, hvad har du lige set? Jamen altså, I drager mig ind hver gang i jeres univers. Fuldstændig fænomenal teknik, sublimt eksekveret.
Jeg håber og tror på, at Danmark forstår, hvor magiske I to er. Altså, Nini for the win. Verden ligger for jeres dansefødder lige meget hvad. Og jeg håber, at Danmark husker at stemme på jer. Tusind tak. Fra nogle dansefødder til nogle lidt ældre fødder. Jarl, hvad siger du til Nini Brothers? Altså, I er jo fuldstændig livsbekræftende. Jeg synes fandme, det er ondt at komme ind med gråt hår og så stille den forventning, så man føler sig... Hør her, det er jo fandme ikke okay, vel? Altså. Ej, prøv at høre. I er jo som... Jeg er så på toppen over jer. Fra Burundi via Belgien, og så er I endelig kommet hjem. Tusind tak, fordi I overhovedet kom her. Tusind tak. Så er det dig, Top Gun. Vi er meget glade for, at I valgte at komme til vores land, og at der var nogen, der gad at lukke jer ind også. Jeg håber, at I vinder den her konkurrence, fordi I danser helt vildt sindssygt godt, og I har fortjent de der penge. I er... I mine favoritter. Pisse for... Der var en favoritværdighed, der kom på panden. Peter? Jamen, prøv at høre her. I er fuldstændig fantastiske. Jeg tror, I har en meget, meget stor chance for at vinde Danmark har talent. Det er jeg helt sikker på. Jeg synes, I gør det. I er knivskarpe. I er sådan nogle charmetrolle. Hold nu kæft. Altså, I er kæmpe talenter. Det er så dejligt tak. At se på. Tusind tak. Jeg vil lige spørge en sidste ting her, ikke også? Den der frikadelledans, eller hvad den hedder. Jamen, hvad er det for noget? Prøv lige at lære mig nu. Det er så svært, vi siger frikadella. Jamen altså, hvis jeg står og laver frikadelledansen, så lad os høre. Så siger jeg, skal Nini Brothers vinde Danmark har talent, så giver du dem din stemme ved at sende en sms med teksten NB til 1234. Husk, at det udelukkende er alle jeres stemmer, der afgør finalen, så sørg nu for at få stemt alle sammen. Og giv så lige aftens sidste finalist en velfortjent. Hej, Nini Brothers! Hvis du har lyst til at se mere guld fra Danmark har talent, kan du selvfølgelig bare finde os på YouTube, Facebook eller Instagram. Ha' en rigtig god dag.